Vi skal jo se film i dag, og det er rigtigt, at vi skal til Bangladesh, som en af jer nævnte. Vi skal til Cox's Bazar. আমার বড় বোন আছে একটা 13 বছরে 14 বছরে বিয়ে হয়ে গেছে, ঠিক আছে? আমার মামা আমাকে বিদেশ মানে দিচ্ছে তো। على قدامه على قدامه على قدامه. Det der med, det er børn, som der bare bliver sendt ud som 12-årige, det er jo helt sygt. Jeg rendte i skoven og sådan noget, da jeg var 12 år. من چند سال پیش استحست مکرد یاخود لبرقصی خلق عملیات بکم و بیرکم من پیوست عملیات بکم من پیوست خم کم به افراد من نخوشم. Der bliver stående. De har oplevet, at ord som bøsse, gay og læppe er blevet brugt som skældsord i skole eller på sociale medier. Jeg vil gerne tage med mig, at jeg synes, hvor meget at sådan nogle nedladende ord kan gøre ved folk. Altså, det kan udlægge liv og sådan noget. Generelt været ret spændende at se de her film, hvor man ligesom sådan har fået et meget bedre overblik over, hvad der egentlig sker sådan ude omkring i verden i forhold til, altså de her problemer, de er sådan reelle, og du ved, det er ikke noget, vi møder i Danmark, vel? Så det er sådan, det kan godt være en rimelig stor øjenåbner at se. Ja, virkelig. Jeg lå mærke til noget, som kom igen og igen og igen, hver gang de snakkede, og det var det der med had og had og had og had. Og det passede mig perfekt. Fordi jeg var også fyldt med had. Og det skyldtes ikke samfundet herovre, men det skyldtes bare alt det, jeg havde taget med mig i bagagen fra barndommen med. Det med, at der ligesom er en med, der har prøvet det selv, altså selv har været der. Det gør også indtryk, fordi så kan man jo sige, at historien bliver lidt mere virkelig. Det er mega fedt. Yeah. Også som hun sagde, altså en anden slags undervisning, det er bare lidt federe på noget andet også. Og specielt også, når det er noget, man faktisk lærer noget af.